Udover det altså at få ideen, så må vi også erkende, at en julekalender er en dyr historie at producere. Det er 24 halvtimes afsnit, det svarer sådan til en 6-7 spillefilm. Nu får vi selvfølgelig noget forærende ved, at vi kan gentage meget, fordi det er en serieproduktion. Men alligevel, så er vi nødt til også ved siden af programkonceptet at have et produktionskoncept, der afstikker nogle meget nøje grænser for, hvor mange medvirkende, hvor mange replikker de må have, og hvor mange kulisser der må være, og hvad vi har der altså budgetteret på forhånd. Så det må man altså følge. Men der er jo sponsorpenge. Det var rigtigt, da vi startede. Hvor meget skum har I med? Ja, det er, hvor meget vi kan lægge ud med. Altså, det kan vi jo via, ja, via tanken, ikke også? For hvad har vi på tanken? Ja, der er jo 1000 liter vand. Ja. 1000 liter vand? 8000. Jeg er hovedsageligt praktisk orienteret på det her projekt. Forstå på den måde, at jeg sidder på pengene. Det er mig, der sørger for, at budgetterne holder, og så har jeg lavet kontrakter med alle de medvirkende. Og så har jeg lavet en konkret produktionsplan, der siger, hvornår alle skal møde arbejdstider, både for vores egen teknik og for skuespillerne. Og der har været 1000 ting undervejs i det her. Altså. Lugter ikke af røg? Nå, hun har vist dog. Det er også sjovt. Det er julen af en glad højtid. Jo, ja. Man er nødt til at gå ind i den verden, og så blive derinde. Så for mit vedkommende har det været sådan noget med forskellige landevejskroer og sommerhuse i Æbeltoft og sådan noget. Altså total isolation i 10, 12, 15 dage ad gangen. Og så ud og have en pause på en uge, og så ind igen. Det er den eneste måde, jeg kan arbejde i det der rum på. At der skal laves en eller anden form for synopsis eller en eller anden skitse over, hvornår de forskellige ting skal ske. Der var jo det var jo en bunden opgave for mit vedkommende at få slæbt så mange nye opfindelser fra det årti ind i kalenderen, og de skal selvfølgelig ikke sådan komme klumpende. Og samtidig skulle der også være et dramatisk forløb, ikke? Der skulle være nogle gode og nogle onde og sådan noget, og så skulle der være nogle forløsninger ind imellem, men der skulle også være sådan en vis rytme imellem dem. Og vi kommer i studiet her i sommer, og så ser vi jer stå med ryggen til, og inde fra venteværelset kan de nu se jer. Værsgod. Sådan som det var planlagt dengang, det var, at vi havde et treatment, og det vil sige nogle hovedskud, nogle indholdskasser, man siger, det og det sker der her, det og det sker der her. Hvor man ud fra det siger, at vi kommer ud i de her situationer, og der laver vi så nogle udendørs optagelser. Men sammenhængen i dramatikken havde vi ikke overhovedet. Men vi kan bruge dem som, du kan kalde det, en slags mellemdæksservietter. Og det er det, vi gør. Og en slags musikvideo, det er også det, vi gør. Hvad så, Hans, virker det? Hvad der, sagde du? Det er lige før, det bliver autentisk, det her. Prøv at se der. Så hvis han lægger det nederst, ikke? Og så kan jeg lægge grafik på for resten ovenover, ikke? Så går jeg så ind og forstørrer billedet op. Tager huset her. Og så kan jeg så begynde at tegne på. Der er nogle istapper her. Fine små nogle. Et fast kamera optagelse, det skal det være, for at der kunne lægge sne på. Hvis kameraet bevæger sig, så skal jeg lave det billede for billede. Der er så været inde at male sne herude på træerne. Givet lidt mere sne op på taget, lavet istapper og sne her. Vil I godt rykke indenfor, for vi skal have lagt mere skum på taget her. Det er ikke sådan, man går i det. Er du ikke tilfreds med det? Nej, jeg er bestemt utilfreds med det her. Det er fyldt min taske.
Det er meget, meget utilfredsstillende. Jeg tror, vi skal stoppe for i dag. Ej, for gældede, mand. Sponsorpengene har gjort, at vi engang imellem har haft mulighed for at gøre ting, vi ellers ikke ville have haft mulighed for at gøre. For eksempel så havde vi altså det lidt kedelige, den kedelige oplevelse, at i modsætning til jul i Gammelby, så udeblev vor herres sne denne gang. Så hvis ikke vi i sidste øjeblik havde fået nogle sponsorpenge, så har vi altså ikke kunnet komme til at kaste med snebold. Det kunne vi så takket være, og det kan jeg da godt røbe, for det skal ikke være af nogen hemmelighed, at vi er nødt til at optage sidste del eksteriør i Lillehammer. Tror du, jeg gider? Skyb dig. Hvem er det af jer børn, der har nogle blå termo-underbukser på? Værsgo. Her kan man også med at spille musikken ind, og så sørger computeren selv for den korrekte nodeskrivning. Nu skal du prøve at se, hvordan det går til. Sådan. Og det, jeg sidder og laver her, det er bare syntetisk musik. Det kan man bruge som et arbejdsredskab. Det er altså de noder, der kan komme ud af det her, det er, kan vi sige, det er en opskrift, ligesom en bageopskrift. Men så skal der være en kok til at få det til at leve bagefter. Og når jeg nu om lidt trykker noget ud og sender den over til Peter Kragerup, så for at han skal gøre det til levende musik sammen med orkester og pigekoret, så er det sådan set på en anden måde en opfyldelse af det, som er pointen i årets julekalender, at maskinen kan ikke altid erstatte mennesket. Til at præsentere nisserne, forsvinder igen kameraet henover ved siden af han her, ikke? Det kan være meget svært at forklare, fordi jeg har inde i hovedet, hvordan jeg gerne vil se billedet for mig, og jeg har lavet en storyboard på forhånd. Men det at forklare, hvordan en flyvemaskine skal flyve ind over et tænkt landskab, det kan være meget, meget svært. Og specielt, når jeg ikke er særlig god til at tegne en flyvemaskine i, lad os sige, en 20-30 forskellige indstillinger, men gerne vil forsøge sådan med fakta at beskrive en flyveretning, den har. Der laver man en grundskitse, og det har jeg så lavet her, for ligesom at se min flyvetur, om jeg kan simpelthen komme i byen, gennem byen på de 20 sekunder, jeg nu har. Det kan jeg lige prøve at vise jer. Og det giver mig så en fornemmelse af, at det her, det går lige, det går fint, det her. Her har jeg scannet kalenderen ind, papkalenderen. Og når jeg så har tegnet ham op, så bliver han så overført som et billede til min 3D-computer. Ja, det her vil computeren opfatte som et billede, men der kan jeg så gå ind og skære enkelte vinduer ud, ikke? Og det er stort set de samme billeder, eller de samme vinduer, som jeg bare har givet forskellige farver. Ligesom døre, de er så røde og grønne. Der er et skilt til Gammelby Avis og sådan noget. Så det er sådan nogle ting, der bliver smækket på for at give lidt mere liv. Ja, de overflader der, som jeg har lavet ind på den anden computer der, har jeg så overført til computeren her. Og dem klister jeg så på hver eneste lille, det er faktisk en lille papplade, og sørger for, at de sidder rigtigt. Og der er vinduer, og der er skilte, og også mennesker, sådan alle de der små detaljer.
Og det, det som jeg refererer til, det er, jeg har lavet en lille flyvetur nu, ikke? Som foregår heroverfra, hvor vi flyver ind, zoomer ind på kalenderen, ikke? Og flyver rundt om huset her. Vi flyver ind, og så er der overgang fra pap til 3D. Flyver ned gennem husene. Og jeg kan lige se, der var lige... lige herovre. Så der er et eller andet galt heroppe, ikke? Hvor sneen den ikke går ud over taget, så det skal jeg ind og rette. Men ellers kan jeg se, at vinduerne de sidder fint, ikke? Og der er skiltet der til trykkeriet, det sidder også fint. Så det er det, jeg bruger det til. Jeg vil i hvert fald gerne lige vise nogle af tegningerne, som blev lavet sidste år, fra de steder, hvor vi skulle have vores eksterne optagelser. Det her er for eksempel fra den gamle by, hvor vi har etableret vores Baron von Gulas træskofabrik i en gammel postlade. Og ved siden af har vi i virkeligheden trykkeriet ude fra det hus der, som er den gamle bys postkontor, lavet vi om til trykkeri med vores skilte og vores udhængsskabe. Det kører lidt til højre. Det kører fint, højre. Ja. Fortsæt lige ud. Stop. I dekorationerne, der er det blevet til 14 i alt, og så mange kunne vi ikke have i vores store studie 12 her i Aarhus. Så derfor har det været et puslespil at prøve på at få det placeret rigtigt. Men vi har så også måttet inddrage vores studie 11, som er et mindre studie, men det viser ingen gang at være nok. Vi havde stadigvæk en stor dekoration, som vi kalder for håndværkerforeningens store sal. Den kunne vi ikke rigtig få plads til nogen steder, hvor der var tilpas lys- og lydforhold. Men altså alene i studie 12 her, der har vi 10 dekorationer presset sammen, og det har kun kunnet lade sig gøre ved, at jeg har lavet 3 væsentlige vægge være fuldstændig løse, så man kunne køre den på hjul væk en gang imellem, for at kunne komme til med kameraer. Og så har vi studie 11, hvor vi har koncentreret os om det, vi kalder for nissedelen. Det er ting, der er i overstørrelse, alt sammen gange med 5,6, så vi er sikre på, at en nisse er omkring 35 cm fra husbids til... til sålen der. Det er sådan fastslået, at det er en nisse. Det har vi fastslået herovre. Det er vores nissemål, altså. Ja. Vi skal sætte lidt mere derovre. Ja, okay. Det er en klatrevæg, ja, det er det nemt. Det er ligesom ud i eksperimentaret. Så gav en hest. Jeg vil give hende en... Hvad er det, klapper skal ned? Nummer 3. Den øverste i midten. Den øverste i midten? Ja. Okay. Kom så, din blæver. Jeg har ikke rigtig noget at stå på. Griber du mig, hvis jeg falder? Ja, det gør du fandme, tror du. Jeg kan ikke nå dig op. Nej, det er det ikke. Jamen, så skal der være sådan lidt blæver. Okay. Du skal lige løfte den. Tryk den nederst. Den lille dims, der skal trykkes ned under. Den her? Ja. Sådan. Okay. Og malerierne, de ligner sovs, der skiller. Samarbejdet med producerinstruktør ligger jo i forberedelsen. Og man kan sige, at det eneste, der egentlig handler om for producerinstruktør, det er at finde ud af, hvad det er for en historie, der skal fortælles. Og vi vil fortælle den samme historie. Den dropper vi. Ja. Den første er rimelig enkel, fordi det er bare Gulas tale. Ja. Og ingen sang. Nej. Ingen sang. Bare støvsugerlyd. Ja. Det vigtigste er, spillet. Om spillet kan komme til at fungere. Og for min side er det måske mere en billedmæssig holdning til det, end lige spillet så meget. Jeg kan have en holdning til, at der skal foregå zoomture, der skal foregå panoreringer med kameraet, der skal foregå det, man kan kalde, at kameraet er opsøgende på spillet. Og det synes jeg har været det lykkelige i det her samarbejde, at vi har kunne få det til at fungere. For det har selvfølgelig også opstået under optagelserne. Og så havde vi sådan over intercomen, vi talte til hinanden og sagde, vi ses lige ude i gangen, og så mødes vi ude i gangen, og hvad gør vi her? Jamen, så flytter jeg bare den skuespil, jamen, så kan jeg bare kæmre det, jamen, så gør jeg bare sådan fint godt. Okay, så kører det. Og så kørte det videre, ikke?
længe var I om at finde ud af den rette effekt med støvsugeren? Det var vi en halv times tid om. Nu er der jo ikke meget blæs i sådan nogle gamle støvsuger, den der fra 1910. Så vi fandt ud af, at vi blev nødt til at forstærke det med vindmaskiner og tryk luft. Støvsugeren der er lånt af en privat mand, som så har fået den sat i stand. Og så betaler vi så en lejepris for det. Ikke? Men ellers er vi afhængige af den goodwill, vi har på museer og så videre. Og jeg har også indtryk af, at sådan en trykmaskine som denne her, det er jo heller ikke en lagervare. Nej, det er det ikke. Den fandt vi ved det er en privat mand nede på Aarhus Arkitektskole, der har den. Og som så brugte et par dage på. Den har ikke været samlet i 10 år, så kom han op og samlede den for os. Og så sker det vel, du kommer med en ting, og så får den stillet op herinde, og så kommer instruktøren og siger, det der, det dur ikke. Det sker mange gange. Det sker rigtig mange gange. Og der er det vigtigt at tænke nogenlunde ens af scenograf og instruktør og rekvisitør, at man ved, det er det samme, man går efter, så man ikke lige pludselig kommer med en halv billig IKEA-efterligning eller sådan noget, til et spil i 1919. Hvor mange dragter har I at holde styr på? Det tør jeg faktisk ikke sige. Vi har utrolig meget. Men det er delt op i kostymer til de faste skuespillere, og dem har vi 20 af. Og de har 1-2 sæt hver. Så er der, udover dem, så er der et hav af statister, som bliver kaldt ind. Og da vi ikke har noget at kunne lave kostymeprøve på dem, så har vi nede i kælderen et arsenal af tøj. Og vi har været op på at skulle lave 50 statister, som kommer ind om morgenen og bliver klædt på. Problemet er, at vi nu om dagen er meget større, end man var dengang, så det originale tøj kan meget sjældent bruges. Men vi kan så bruge det og sy kopier efter, så spillerne får noget, der passer og sidder flot, og det skal det jo. Vi har for eksempel fået syet i København. På skræddersalen har vi fået syet alt herretøjet. Der sidder nogle dygtige skrædder derovre, og der er syet en meget flot overfrakke til Baron von Gulas. Han er jo en prægtig herre, som fører sig frem, så han har en meget flot frakke her. Og så har Bente, som arbejder her på vores systue og skrædder her, hun har syet dametingen. Og der er blandt andet et meget fint sæt her, som Louise Fribo får på, når hun i sin rolle som Jytte på et tidspunkt, der skifter hun karakter. Hun bliver som den første i byen, bliver hun klippet. Og det er jo en stor forandring og til alles benovelse, når hun lader sin lokker falde. Ja. Jeg krøller, når det er færdigt. Ja, det er fint. Og lige så markerer jeg bryden. Ja. Ja. Hvad er det? Nej, jeg har det ikke ud. Jamen, det er Piv. Hun synes, det ser for unaturligt ud med parykker. Og det kan jeg godt forstå. Og problemet vil også være, når du har så langt et hår, vi skal have skjult op under parykken. For ja, først bliver der også et tyk lag hår, vi skal have parykken ovenpå, så kommer det jo til at... Det kan ikke laves naturligt. Ja, jeg lavede lidt protest i starten, men så længe det ikke bliver kortere end det her. Det bliver lidt kortere. Ja, okay, den her må selvfølgelig godt blive kortere, men altså, så længe det ikke bliver kortere end her til skuldrene, så gør jeg det gerne. Men det er tredje gang, jeg skal være med i en film, hvor jeg skal have klippet håret af. Så efterhånden vant til. Ja, jeg synes, at Preben kan være stolt. Ja, jeg også. Ej, altså, jeg kan godt lide det. Du kan godt lide det. Der var også en hel masse bekendte, du kommer til at møde her i weekenden og sådan noget, ikke? De får et chok. De får et chok, ja. De ved det, ikke? Nej, jeg kan ikke lige komme. Men hvis du har nogen kring dig uden komme. Tavlen er bisekrammet. Ja, undskyld. Må vi godt lige forstyrre lidt? Ja. Hvad laver I i øjeblikket? Vi er lige ved at øve. Fordi Ida, hun skal ind og være med i de næste scener. Ja. Ida skal faktisk lave 5 scener alene i dag, ikke? Helt alene? Ja. Ja. Skal lige høre, hvem er du? Jeg hedder Lisbeth Jannicke. Og jeg har været ansat her siden midten af januar. Og laver alt. Jeg gør alt og kan alt, ikke? Det står der ude på siden. Alt. Ja, det er fint. Men jeg har fundet børnene, har castet børnene, blandt andet Ida. Er det så noget, du har drømt om at være med til? Ja, det har været mit største børneønske. Jeg vil lige tage det første. Ja. Hvor er tante henne? Nikolaj! Nikolaj! Nu er han løbet væk igen. Tante fanger ham aldrig. Dingelingelingeling. Hallo, det er Trunde. Nej, tante er ikke hjemme. Slagteren. Ved hvad nummer hans pop har?
13 er dit et tal og et tretal. Jeg prøver lige, så jeg kan få pakken ind. Den var 1,81. Er han der? Hvis han er der, så sig lige, at jeg ønsker mig en pose flæskesteg og julebager. Det er jo primært devotioner til vores egen tv-produktion af Danmarks Radio. Men det er ikke udgift det hele. Vi sælger faktisk også dekorationer, det vi internt kalder ekstern salg. Og i år i forbindelse med julekalenderne har vi jo solgt en del dekorationer rundt i landet til elforsyningsselskaberne, for de vil lave deres kampagne og så bruge vores dekorationer. Det samarbejde. Og der har vi blandt andet været i Frederiksværk, hvor vi har opstillet en større udstilling, faktisk næsten samtlige dekorationer, i samarbejde med Handelsstandsforeningen, Turistrådet, EFO, og hele byen har været involveret. Et fantastisk projekt. Det er blandt andet vores næsedekorationer i overstørrelse, som er meget interessant, ikke mindst for børnene at se, hvordan et voksen menneske bliver lille ved at lave dekorationerne i overstørrelse. Og det vil sige, så går jeg over til ham og spørger. Altså de steder, hvor, hvad skal jeg sige, de billeder, der er herinde, ikke er blevet dem, der kommer ud på skærmen. Det er vel nok i ventesalen. Jeg tror, at det er der, jeg har flest problemer med at forlige mig med den action, der skal foregå. Fordi jeg ved ikke, man ser altid noget med et menneskemylder og spændende kameragange. Så det har vi slet ikke haft mulighed for at lave. Det vidste vi også godt. Men og vi har lavet sådan set det, vi har planlagt, men alligevel ser billedet herinde anderledes ud. Der er lidt mere, hvad skal jeg sige, Grand Central Station i New York over det, i mit hoved, end en lille provinsby omkring århundredeskiftet lige efter 1. verdenskrig. Men det er også noget med, når man har et stort rum, som vi havde i den ventesal, har man også lyst til at fylde ud med noget. Så der ikke står store bare vægge. Nej, I går lige, hvis du ser, den herre der, som I stod sammen med, han går indenom jer. Jeg vil sige, I går lige frem mod stander. Og der er instruktøren altså været, synes jeg, er helt genial til, for det første at finde de rigtige mennesker, og dernæst at holde de der rentegnede karakterer. Så jeg går rundt sådan og tænker, Gud, var du virkelig så god, da du sad og skrev? Produktionsmåden stammer fra USA, og er det, der hedder soap-model, altså soap opera, som de laver derovre. Og de kan altså lave sådan en episode dramatik på en dag i studiet. Og det vil jeg også gerne, at vi kunne. Det er ikke særlig sædvanligt for Danmarks Radio at lave det. Men der er nogle betingelser for, at man kan lave optagelser på den måde. Nemlig, at skuespillerne er til rådighed hele tiden. At alle dekorationerne er stillet op på forhånd. At alt grundlyset er sat, og lyden er sat på forhånd. Jeg vil have dig her. Jeg synes, den her form med at gøre det kontinuerligt er dejlig. Fordi det er klart, at det giver en hvad skal jeg sige, meget større ro, også for skuespillerne. De ved, at i sidste afsnit gjorde jeg sådan og sådan, eller nu har jeg lige sagt det til ham. Hvis vi siger, at du og Lars... Kunsten i den slags produktion ligger 100% i forberedelsen. Resten er hårdt arbejde. Men det havde i det her tilfælde været endnu nemmere, hvis det var sådan, at december havde haft 500 dage. Hvorfor? Fordi det, der gør den her produktion til at gå gnidningsløs, det er den store rutine. Både for spillerne og for vores side og for teknikkens side. Altså, vi har fået besked om, at vi må ikke blive brune, eller det har vi skrevet under på vores kontrakt. Og vi skal gå med det højeste faktor, vi kan få, og kasket. Fordi man er jo ikke brun midt om vinteren i julekalenderen. Det er faktisk svært, især når man ved, det er sommer udenfor. Men jeg synes, at når man går ind i de der studier, hvor der er god julestemning, så går det.